Hej, velkommen til Aftale TV. I dag skal vi se på Deuter Exo 4 minus 8. Jeg kan lige så godt sige det med det samme. Det her er den fedeste sovepose, jeg nogensinde har sovet i, uden sammenligning. Den er simpelthen så gennemtænkt, den har så fede materialer, den har så fede features, at ja, man kan ikke sammenligne det med noget. Den er svine fed, den her. Men, og der er selvfølgelig et men, den her vejer 2 kilo, og den fylder rigtig meget. Jeg kan med nød og næppe og nærmest som at sidde på sin bagage, når man skal på charterferie, ikke, for virkelig at få den lukket helt, klemme den her ned i rummet til soveposer i min rygsæk. Vil I egentlig tage den med på sådan en vintertur? Ja, det tror jeg faktisk, jeg ville. Så fed er den faktisk. Jeg vil gerne slippe de 2 kilo for at få de features og den komfort, som den her sovepose egentlig har. Vil jeg ikke? Jo, det vil jeg. Så vil jeg skulle spare nogle andre steder, tror jeg. Ting er med den, at den har stretch, så den kan udvide sig. Den kan faktisk, ja, som man kan se, udvide sig så meget, så jeg kan sidde på hook nede i den. Når jeg vågner om morgenen, så gider jeg ikke ud. Alle andre soveposer vil jeg sgu egentlig gerne ud og begynde at røre mig lidt, have min kaffe og så videre. I den her sørger jeg for, at brænderen står lige ved siden af med kaffen, så jeg bare lige kan tænde den og så lave kaffen. Jeg gider ikke at stå ud af den her. Den er simpelthen så fed at ligge i. Det gør jo, at jeg kan ligge fuldstændig som derhjemme, som havde dyne på. Det er der mange grunde til, men en af dem er selvfølgelig det her stretch, fordi jeg kan ligge fuldstændig og bevæge mig, som jeg vil, og den kan udvide sig rigtig, rigtig meget faktisk. Det tager ikke på isoleringen, det skulle man ellers tro, fordi ja, når noget bliver fladt eller trukket ud, så er det klart, så er der sådan mindre isolering, men altså det har de åbenbart tænkt på. Nej, det er noget med, at de har lagt den isoleringen sådan i lag. Så når du tager den ud, så har du stadigvæk sådan fuld isolering, ikke, kan man sige. Så det har de altså tænkt på en eller anden sjov måde. Den har, som man kan se hernede, sådan en dry zone. Hele soveposen her er altså vandafvisende, det kan man også godt mærke på den. Men den er altså også fint nok åndbar, må man sige. Der er ekstra fodvarmer i, det vil sige, at hele det her stykke hernede er forstærket, og der er mere fyld i, så du ikke ligger og fryser om fødderne. Det kan jeg også godt tale med i. Den har jo en limit, sådan en mandetemperatur, på minus 8 grader, og det holder faktisk fint. Jeg har ligget i mange temperaturer, minus 5, minus 13 osv., og de der minus 8, de passer lige i skabet. Minus 13, ja, der fryser sgu lidt. Det var ikke så galt, men det gjorde jeg alligevel. Dens extreme, altså der, hvor du virkelig ikke har det sjovt med, men stadig vil overleve, den er på minus 26. Så halvvejs derned, og det var altså en lille smule koldt, men det var fandme også fugtigt i vejret. Sjovt nok i minus 13. Systemet heroppe er også, kan man sige, genialt. Fordi det er det faktisk. For det første har vi den her meget typiske kant til vintersoveposer. Den er jo rigtig, rigtig skøn, fordi du kan ligge sådan og putte dig, ikke, som var en dyne. Du holder også alt kulden herfra, det holder du nede, fordi du får den kant heroppe, som gør, at der ikke pipler kulden ned. Det gør også, at du ikke behøver at stramme den så meget omkring dig, så du ligger stadig og har masser af plads, altså så rigtig godt ting der. Systemet heroppe, nu kan vi se, om jeg kan finde ud af det igen. Der er sådan 2 her snore, og umiddelbart sådan lige da jeg vågnede op om natten, og da det var minus 13, og tænkte, okay, nu bliver jeg sgu nødt til at snore det her ind. Så bøvlede jeg egentlig lidt med det, og jeg lå også og tænkte på, at det skulle også være dumt altså et eller andet sted. Men så lige pludselig faldt jeg ud af, hvad det hele egentlig gik ud på. Det er jo selvfølgelig, at den øverste her, jamen det er til hætten. Og den nederste her, det er til resten af soveposen, så du sådan kan snøre den til her omkring. Og det er faktisk skidesmart, fordi jeg frøs faktisk ikke rigtigt om hovedet. Der havde jeg jo hue på. Men jeg frøs, jeg kunne mærke, at her foran, der piblede altså lidt kulde ned. Så derfor så kunne jeg nøjes med bare at åbne her, eller lukke her, i stedet for at jeg skulle lukke sådan det hele til, selvom at jeg faktisk kun frøs hernede. Så det er altså skide godt. Indeni sidder der sådan en på den her dejlige puttekant, og man vil
Der sidder der en ekstra en, så du også kan stramme den mere til. Så der er altså rigtig mange sådan muligheder for at justere på den. Lynlåsen går hele vejen ned, og der er to af dem. Den her lynlås, det er den eneste lynlås, jeg nogensinde har prøvet, som man bare kan tage og køre, uden den sidder fast i soveposen. Når den ligger helt ude, lad os lige prøve det. Når man ligger ned i den og skal sove, så kører den altså bare. Ja. Den sætter sig altså ikke særlig meget fast i noget som helst, og det er altså skønt, fordi, ja okay, den sætter sig lige fast i den der kant deroppe, men ja, den må også have oplukket. Det er altså skide rart, og det er også rigtig, rigtig fedt, når man skal ud af den, ikke? Hvis man vågner op om natten, og ens øjne er så våde af vand, fordi man ikke gider at stå op og tisse, ikke, fordi det er så koldt, jamen du kan komme ud af den. Der er ikke nogen problemer. Du skal ikke ligge og den sidder fast, og ja, du er lige ved at pisse bukserne, undskyld sproget. Ikke? Så det, der også tænkt på, det er også rigtig, rigtig fedt. Det er klart, at alle de her fede features, de vejer. Og det er derfor, at den vejer 2 kilo. Så jeg vil sige, hvis du ikke går op i komfort ligesom mig, men gerne bare vil have en simpel sovepose, så findes der selvfølgelig meget, meget lettere soveposer til minus 8 grader. Det gør der uden tvivl. Jeg vil bare gerne have den med. Men hvis du er til campture, hvis du er til shelters, hvis du bare tager ud med altså, din bil, det offentlige, din cykel og parkerer et eller andet sted med dit telt eller sovepose, så køb den her. Den er altså rigtig, rigtig billig i forhold til, hvilke nogle materialer, hvilken komfort du får. Den fylder en krig og vejer en krig. Men det er jo ligegyldigt, hvis du kører ud. Ikke? Deuter er jo kendt for det her. Men de er alligevel begyndt selvfølgelig at lave nogle serier, der ikke vejer så meget. Men ellers er Deuter kendt for det her materiale, som du bare ikke kan slide op, som bare er pissefedt. Men desværre vejer lidt for meget til de fleste vandreture i hvert fald. De koster ikke så meget, så det er ikke sådan, så at du skal ofre en masse for at have noget, der holder i rigtig, rigtig lang tid. Så Deuter er altså et rigtig, rigtig godt køb, hvis du gerne vil spare lidt penge. Ikke tænker så meget på vægten, men gerne vil have nogle rigtig, rigtig fede materialer.